Vi kan vel godt forvente, Jan, et brasiliansk hold meget mere koncentreret i dag, end de var i det første møde med tyrkerne. Det tror jeg, vi måske lidt af den samme indstilling, som de havde mod englænderne. De vælger igen at have 2 defensive midtbanespillere med. Og det betyder vel, at efterhånden som turneringen går længere og længere frem, og de kommer op på bedre og bedre modstandere, så er de godt klar over, at der skal også være nogle garderinger. Og altså med Edison, træner Scolari kunne som en også have valgt Juninho, men har valgt altså den driblestærke Edison. Første frispark til Tyrkiet. Og stadion her med plads til 63.000, der er ikke helt fyldt op, men meget klædt i gult. Mange dansende brasilianere og japanere, der har sympatien med de, der smitter så meget. Og tyrkiske tilskuere, ja, der er vel, hvad der kan være i en mellemstor kiosk. Til gengæld så er tilhængerne spredt rundt i mange lande, og de har haft øget deres fanskare under denne VM-slutrunde, det tyrkiske landshold.